Wahl var hofmaler i København, og han var en af de mest benyttede portrætmalere i Danmark i 1730'erne og 40'erne. Han lavede mest bestillingsarbejde, og det her portræt af Gerhard Morell er også et af dem. Hans stil er meget konventionel, og det kan man egentlig også sige om det maletekniske i billedet. Han har malet på en lidt neutral bundfarve, grundering af sådan en varm beige, og den kan man blandt andet se ned igennem pelsen her. Og man kan også se den nogle gange i baggrunden, hvor baggrundsfarven er malet tyndt på. Han maler meget økonomisk, kan man sige, og han har for eksempel hernede i den røde kappe malet bare en mørkrød bundfarve, og så nogle få strøg, der definerer folderne i stoffet. Det her billede er malet med en diskret og meget enkel maleteknik, som ikke gør særlig meget væsen af sig. Men det samme kan man bestemt ikke sige om et andet billede, der er malet næsten samtidig, nemlig Giovanni Battista Tiepolos maleri af Latinus, der giver Aeneas, sin datter Lavinia, til ægte.